Kan du sige, at du havde et eller andet inden? Ja, yeah, altså jeg synes bare, det kunne være sjovt, fordi der er så meget diskussion omkring det. Og så var det, fordi ham fra min klasse, han havde en diskussion med sin ven her den anden dag, hvor de satte deres England startelver. Ah. Jeg synes faktisk, det er super interessant, fordi... Ja, Saka skal ikke være fucking venstre wingback. Men det er fordi Southgate er fucking uduelig. Ja, han er faktisk virkelig dårlig træner. Han er faktisk virkelig... Også bare Tomori er tid fra til kampen. Ja! Igen, og Ben White er engang udtaget. Det er nok de to bedste centerbacks, de har. Jeg forstår ingenting. Ja. I don't get it. Så jeg synes bare sådan... Der så jeg sådan hans... Og der kan jeg sige... Borden er lidt så sammen. Ja. Den fejler lidt, men det var stadig sjovt koncept. Altså sådan, at det var så sjovt, fordi man kan op rigtig sådan bringe sygt mange spillere op, og du kan spille forskellige systemer, og om det er en eller andet, og hvem du vil udtage. Også fordi, igen, der er så meget diskussion om det, specielt i England, sjovt nok, fordi Southgate bare er totalt inkompetent. Ja. Men det var allerede, at han putter årets spiller i England ud af position, siger bare meget om ham. Ja, han skulle have været årets spiller til at starte med. Well... Nej, men det får ham bare stadig til at se dumme ud. Ja, ja, ja. Hvis han har været deroppe. Han har jo været deroppe. Jeg vil sige, ja. Det er lige meget hvad. Han skal ikke spille venstre vingbakke. Nej. Men skal vi sætte den, eller hvad? Vi kan godt gøre det. Hvis der er stemning for det. Ja. Enig. Ja, det kan vi godt. Ja, lad os gøre det. Men mindre, okay. Føler, at vi er forberedt jer først, så skal vi gøre det næste uge, eller sådan noget. Nej, jeg føler lige med England. Skal vi prøve at lave en fælles? Så vi kan blive enige. Det kunne vi gøre. Diskussion. Okay, kan vi blive enige formationen til at starte med? Fordi der skal er vi ikke køre, men skal vi ikke køre det samme, som England gør? De skifter jo. Jamen, hvad fanden kører England? Kører de ikke fem bag? Oftest jo. Men, jo. Men det er jo så der, hvor man nemlig så allerede der vil sige, det synes jeg ikke, de skal. Ikke, ja. Det synes jeg heller ikke. Nej. Men det kommer så også an på igen, hvem vil du bruge på... Altså, fordi Reece er rigtig god men så er på jo, en wingback. Ja, yeah. Det er så rigtig nok, ja. Men så er jeg sådan lidt, om det er useless, at vi laver sådan en opstilling, fordi sådan er jo teknisk set urealistisk. Lad os sige, hvis vi stiller en 4-3-3. Jamen, de spiller nogle gange 4-2, eller ja, 4-3-3. Men det er sjældent. Skal vi sætte den i femmands? Jeg tror, de stiller op femmands, det vil jeg. Tror jeg også. Lad os sætte den i femmands. Okay. Lad os prøve at hjælpe Southgate her. Okay, på mål. Altså, allerede her var der jo lidt uenighed, fordi min ven der, han satte Ramsdale ind. Han er så også Arsenal fan. Han sagde, ja. Han var lidt biased. Og det er ikke, fordi jeg har det største problem med det. Jeg vil sætte Nick Pope. Men en af de to. Jeg synes ikke, Pickford skal stå. Men Pickford var faktisk god på landsholdet. Han har faktisk stået godt den her sæson. Jeg skulle også sige... Det er også rigtigt. Jeg tror faktisk, jeg vil beholde Pickford. Lige nu vil jeg også fordi have Pickford. Fordi der er nogen, hvor man bare tænker, at det er landsholdsspiller. Fordi formæssigt lige nu, der burde Kasper Smeichel heller ikke stå for Danmark. Nej. Og det er rigtigt. Okay, men det er faktisk rigtigt, ja. Fordi jeg føler, at nærmest samtlige spillere på det danske landshold er lidt bedre, end når de spiller på deres klub. Ja. Hvis Mexico fik verdens bedste målmand, du stadig bruge Ochoa til VM. Ja, okay. Bare fordi det er Ochoa og VM. Ja. Okay. Jeg føler, at han er så ikke så god med fødderne, Pickford. Det trækker jeg ned. Men shotstopper er han, synes jeg, den bedste. Der er han top-notch. Så er han different for England. Ja. Altså sådan, ja, det er han. Han er virkelig god. Jamen, det er faktisk rigtigt nok. Altså, han holdt dem trods alt inde i EM-finalen, straffespark. Ja. Hvor der var allermest pres på ham. Præcis. Så. Det er rigtigt. Men det er også, jeg har altid sagt, Pickford er big game player. Ja. Ja. Han er en big game player. Ja, højre wingback. Så lad os gå med Pickford, og så højre wingback. Reece James. Reece James. No doubt. Reece James. Okay. Ja. Højre centerback. Det er godt. Mm. Der vil jeg jo køre, hvis han var fucking udtaget Ben White. Jeg vil sige Kyle Walker. Og den er næsten den nemmeste. Den havde jeg glemt. Den havde jeg faktisk tænkt over. Jeg har slet ikke tænkt over, fordi jeg tænker, højre back, den er vi færdige med. Ja, Kyle Walker. Kyle Walker tager jeg også. Okay. Den går jeg med på. Okay, den går med på, ja. Den går med på. Okay, og så midter centerback. Ben White. Men der, igen, der er så lidt mere med kernespillere. Vil du have Maguire ind? Eller Stones, eller... Jamen, det... Jeg kan godt se, hvorfor man vil, for det... Men stadig, England, de er jo trods alt havde rykket ned, når de har holdt fast i kernespillere. Men det skal så også siges, at Maguire føler jeg faktisk ikke engang problemet på England. Ej, det er deres filosofi til at starte med. Med al respekt, fordi vi har nok en lidt anden kærlighed til for eksempel Smeichel og Kjær, så føler jeg, at Smeichel og Kjær er det samme som Pickford og Maguire. På en eller anden måde. Ja, jeg kan godt se, hvad du mener. Ja. Ja. Selvom også bare, der er langt mere pres på dem. Altså på Maguire og Pickford. Selvfølgelig. Yeah. Og så føler jeg også, at vi elsker Maguire, Smeichel og Kjær. De elsker dem. Jeg tror, jeg havde Maguire derinde. Okay. Jeg havde også smidt Ben White eller John Stones. Fordi jeg føler simpelthen, at du er nødt til at sige Maguire. Altså han har ikke vundet en kamp i sæson, hvor han har startet. Jeg føler, at hans mentale må være... Men Ben White har ikke spillet centerback den der sæson. Jeg vil også sige... Er det rigtigt, men det føler jeg ikke vil gøre noget. Nej, det vil ikke gøre. Hvis det fortsætter med op til VM, som jo stadig er 2 måneder væk, ja. Cirka der omkring, så skulle man nok få John Stones ind.
Jamen, jeg siger jo, jeg siger Tomori. Nu går du en helt anden vej lige. Jamen, jeg var på venstre, det var fordi, I sagde to navn. Oh, no. Sagde, du, han sagde Stones og White. Du videre til venstre center. Ja, det var fordi, han sagde både Ben White og Stones. No, det var fordi, jamen, det ville være en af de to, jeg ville vælge. Nå, jeg tror du sagde dem begge to. Nå, nej, selvfølgelig. Tomori skal 100% på venstre center. Ja. Så okay. Jeg siger White, men ja, jeg sprang videre, sorry. Oh, Tomori, ja. Så vi men enige, stadig Ben White. Så vi er enige om, i hvert fald Tomori på venstre centerback. Ja. Yeah. Walker højre centerback. Ja. Yeah. Og du siger Ben White centerback. Ja. Yeah. Du siger Maguire. Hvis det fortsætter sådan her op til VM, så vil jeg sige John Stones. Jeg holder også på John Stones. Okay. Ja. Jeg kan også godt se, sagtens han nok burde spille, så er du ikke bare udskifter noget helt nyt. Fordi ja, hvis man kigger på Frankrig, det er også gode navne, de havde mod Danmark. Men det er også nyt. Ja, ja. Og det sejlede. Ikke sandt. Altså. Præcis. Nå. No. Venstre wingback. Ja. Jamen fuck har det overhovedet. Jeg er jo chill ud. Ja. Men jeg ved ikke, om Mitchell nogensinde har spillet wingback. Det er også lidt det. Så jeg tror, jeg holder på Chilwell. Jamen, det gør jeg også. Jeg tror også, jeg holder på Chilwell. Fordi jeg sad også bare og tænkte, hvem er der overhovedet ellers? Og det er bare sådan, der er Chilwell. Er Luke Shaw? Nej, no way. Fuck off. Okay. Fem var det, der sagde det. Jo, det var selvfølgelig ikke bonglehår af de mennesker. Der er selvfølgelig også. Fuck sig ikke. Ja. Han er nok den sidste. Han var Luke Shaw versus Ben Chilwell. Luke Shaw definitely had a great Euros. Did amazing for England. Take him han over. Er så stadigvæk, hvad han... Hvad var det? Jo, en Drewsbury Hall over Kovacic. Ja, præcis. Ja. Hvad? Har du ikke set alle memes med Erik Bonglerhår? Det er for mig den største, han har sagt. Han altså, jeg har set mange af de der ja, weird Erik Bonglerhår takes. Ja, Drewsbury Hall over Kovacic. Det er den vildeste for mig. Okay. Han tog også, formæssigt kunne jeg måske være enig, men overholdmæssigt nok ikke, men altså, han tog jo også Xhaka over Casemiro. Ja. Fordi at Xhaka, men der samlede du bare en 8-mand-sekser. Ja, selvfølgelig. Rigtig. Det er rigtigt nok. Men ja. Ja, men Chilwell, venstre og wingback. Ja. Så har vi to spillere i midten. Ja. Ja. 5-2-3, ja. Er det, ja, 5-2-3 er det ikke, ja. Ja. Jude Bellingham. Ja. Og Rice. Ham. Er det ikke bare Bellingham og Rice? Ja. Jeg har i hvert fald Bellingham. Jeg har i hvert fald Rice, var jeg mere. Det har jeg også. Jeg har bare lige set, om jeg kan strække ned. Okay. Nå, ja, sorry. Trods dårlig form. Så er han stadig den bedste sekser, de har. Ja, Rice? Ja. Ja, 100%. Ja. Undskyld. Jeg kunne egentlig godt lide Calvin Phillips under EM. Men jeg synes, Jude Bellingham giver noget mere. Han er lidt anderledes type. Mere på bolden, hvor ja, Calvin Phillips er sindssygt god uden bolden. Ja. Rigtig. Men spiller ikke så meget City, så. Jude Bellingham og Rice. Kunne der være en konkurrence for noget andet? Jeg skulle lige jeg prøver at tænke sådan, hvad der er at spille om. Så skulle man lave en fra en og smide Trent op. Ah, nej, det har de gjort ikke engang. Det har de gjort ikke engang, og det nej. Nej, jeg synes heller ikke, han er i... Han skal ikke spille med band. Nej. Jeg kunne huske sidste EM, der var det sådan, de fik så mange dødbolde, at de sådan, der var snak om Ward-Prowse. Oh. Det var også fordi, han er jo faktisk... Altså, han spiller jo også godt. Han er jo en fin fodboldspiller, men ja, han er ikke engelsk landshold med den konkurrence, der nej, er. Nej, det er rigtigt nok. Han står hverken Bellingham eller Declan Rice af. Nej. Nej. Er det ikke bare de to? Jo. Der er vel ikke andre. Der er nok også nogen, der sikkert vil sige, for erfaring, så skal vi Henderson. Men lad nu være. Ja, han er finished. Hvad? Henderson? Nej. Ja. Det er fordi, reelt set lige nu, det er et ungt hold, vi har. Ja. Det er også derfor, der vil være shout for Maguire, fordi hvem skal være anfører, dem vi har lagt ind lige nu? Ja. Yeah. Det er jo derfor, at der Walker? Vil være... Ja. Yeah. Yeah. Pickford? Ej. Stones er også ret rutineret efterhånden. Ja, hvis man starter ham, så ja. Men Rice er vel også kaptajn for West Ham? Ja. Så. Men vil han være der for England? Maybe. Harry Kane. Nå, jeg skulle have ham derinde for. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Nå, jeg kan ikke sådan rigtig komme i tanke om nogen, der vil slå de to der. Nej. Det synes jeg heller ikke, jeg kan. Men det er stadig modet lige meget, hvad man kan sige om Bellingham og putte ham ind, når han er så ung. Og ja, hvad skal være starter til. Jeg føler stadig, at han mangler virkelig sit gennembrud for det engelske landshold. Mm. Ja. Og der sidder jeg til og tænker, at der mangler et eller andet. Så må han ikke bare, så må man ikke passe ind. Ja, lidt. Det er rigtigt. Men han spiller jo heller ikke godt i deres kamp mod Italien der. Ja, han spiller faktisk helt godt for England. Men han er simpelthen bare så god, at det gør ondt, ikke at starte. Ingen spiller sjældent godt. Det kan jeg også bare sige. Facts. Det kan man også, ja. Nå, fronttræer. Vi har vel Harry Kane i midten. Harry Kane. Har vi noget? Det skal være Harry Kane. Der kan også være en Tammy. Og jeg... En lille Eddie, måske. Det en Jet, ja. Jeg synes, det er sjovt, fordi... Ivan Toney. Ej, kan vi lige... Ja. Ivan Toney. Jeg er begyndt at hade ham nu. Hvorfor? Altså, når han siger det der... The Brentford gaffer said to me. Ja, det skal han stoppe med. Ja, han skal seriøst fucking stoppe med det pis der. Og så bare have lidt respekt over for Brentford. Bare en lille smule. Nå, på den måde. Ja, okay. Jamen, det er fordi, da han blev udtaget, han blev spurgt på sådan en pressemøde, sådan, hvordan fik du at vide, du var udtaget? Og sådan, om the Brentford gaffer called me. Okay, det er sådan. Og han blev faktisk ved med at sige, the Brentford gaffer, så ja, han sagde det til den tre gange. Altså, sig nu, bare manager, eller sig Thomas, eller ja, et eller andet. Ja, altså sådan. Ja, han starter i hvert fald ikke, vil jeg så sige. Ej, det gør han kraftigt. Nå. Ej, det gør Harry Kane op foran.
ja. Hvor han så skal have en på hver side. Kan vi ikke ret hurtigt blive enige om Sterling på den ene? Jo, Sterling skal være venstre. Der kunne være et shout for Foden, vil jeg sige. Ja, det synes jeg også. Og som han har spillet indtil videre. Den Rashford. Sæson. Ja. Ja. Ja, Rashford. Der skal jeg dog se mere. Der er ikke lige solgt endnu. Også i forhold til, hvordan Sterling altid performer for England. Ja, yes, det er også Jack Grealish. Mangler. Ja, han er der. Han er selvfølgelig også i mixen. Ja. Men jeg synes ikke nogen af dem starter over Sterling. Det er sjovt, også bare i det her system. Og han er ikke engang udtaget. Altså, det er virkelig svært at presse Maddison ind. Men han er nok ikke det bedste englænder på ja, en tag. Det er jo rigtigt. Men sådan er det jo, men når de kører det system med de der to midtbane der. Altså nu, Mason Mount har ikke haft en god sæsonstart. Men også bare sådan en som ham. Ja. Så bliver han jo smidt ud på kanten i stedet for. Jeg synes, de to, der skal starte, er Foden og Sterling. Og så må man switch lidt. Eller whatever. Jeg synes ikke, det fungerer med nogen af dem på højre. Jeg synes ikke, de spiller klart bedste venstre. Men jeg synes ikke, Saka har været god nok til, at han skal starte. Sancho? Nej. Really? Ja. Du siger også Rashford før Jack Grealish? Nej. Ja, jeg siger Rashford før Grealish. Nej. Jeg synes, Rashford er markant bedre. Nej. Synes du, at Grealish er længere bedre end Rashford? Ja. Really? Den der sang? Måske ikke nødvendigvis den her sang, men altså, hvad har Rashford? Han har 2-3 gode kampe nu, og går godt med i posen. Ja, så kan man da udnytte sådan, altså, hans momentum. Så du vil ikke ud til at spille sådan på form? Eller hvad? Du vil tænke... Men 2-3 kampe? Efter Rashford var dårlig i halvandet år? Men hvis han er god nu? Jamen, der er 2 måneder til VM. Ja, ja. Så hvis han har 2 gode måneder? Så kan vi snakke om det. Okay. Lige nu der snakker vi ud for 2-3 gode kampe af Rashford. Men Grealish har været dårlig i halvandet år, ikke? Det kan man være dårlig. Han har ikke været god. Nej, men jeg synes Grealish gør jo ikke noget, når han har bolden. Dribler lidt. Skummer hus. Ja. Han dribler lidt, stopper op og spiller tilbage. Ja, jeg synes det er Rashford, jeg har problemer med, det er jo netop at kunne tage en mand det sidste halvandet år. Men den er god nu. Ja, i 2-3 kampe. Ja, det, og det er flot, og derfor skal han rewardes. Ja, men tillykke. Det er det samme med Sancho, eller hvad? Han har scoret 1 mål eller 2 mål, så skal han... Og men jeg siger ikke, at Sancho skulle starte, men han var et bud, fordi vi ikke rigtig har nogen andre. Grealish er også et bud. Ja, ja. Men så siger jeg bare over Rashford. Ja. Hvad nok? Det synes jeg. Det er jo en holdning, man kan have. Ja, ja. Jeg vil også sige, højre kant, jeg starter Saka. Jeg synes også, Saka er det safe choice lige nu, men det er ikke, fordi jeg føler, at han har fortjent at skulle starte. Og det er derfor, jeg synes netop, at man tror, man skal prøve at se, om det kan få... Jeg tror, der er større chance for, at Sterling vil fungere på højre kant, end Foden vil gøre, så man vil køre Foden på venstre, og så Sterling på højre. Men det er bare mig. Foden er venstrebenet, han ikke? Jo. Jo. Men Foden er bare venstre på venstre. Jamen, det er han. Ja, det jeg vil ikke spille dem sammen. Jeg vil starte Saka så, hvis det var. Det der problem, det er så bare, at med Saka til højre, og lad os sige Sterling til venstre, så bliver det meget det her, hvor, ligesom når du har Grealish og så videre, det er med, at du cutter ind, og så bliver det helt meget smalt. Ja. Det er også det. Men hvis du så rent faktisk kan få Reece og Chilwell med på siderne, så er det ikke det store problem. Men problemet er, at det går bare så langsomt, så når du har de her kanter, der trækker ind af, og det er ikke hurtigt, og Saka er jo ikke den hurtigste, nej, så det går nogle gange bare lidt langsomt med ham. Ja. Og hvis du så ikke har, for eksempel i Arsenal, der har de en Ødegaard, og i City, der har de en De Bruyne og så videre, så der sker noget inde på midten. Ja. Men i England, der har de ikke, de spiller ikke med en 10'er. Så hvis de havde haft Maddison, vil det kunne gå lidt hurtigere. Det var faktisk være cheekere, hvis de gik væk fra 5 mands. Det er også derfor, hvis de spiller 4-2-3-1, og droppede en centerback og smed Maddison ind. Maddison ind. Det var nok den vej, jeg havde gået. Ja. Men det er jo bare ren spekulation, fordi ingen ved, om det vil fungere. Men på papiret, synes jeg, det giver langt mere mening. Lyder det jo bare sygt godt. Men også fordi, altså, du kigger på en midtbane med Bellingham og Rice. Det er jo ikke to super penetrerende spillere. Altså, Declan Rice er en 6'er, og Bellingham er, hvordan man kategorisere ham? Altså, han er jo ikke den her Maddison, totalt kreativ type. Hvor det er jo nemlig det der med, så har du 2 midtbanespillere, og så har du kun din fronttrio. Hvor nemlig Maddison kunne være den her bindeled, som du siger, som der tit mangler i England. Ja. Det er som om, det er bare, det er 3 kæder, der lever hver deres liv. Ja, fuldstændig. Offensiven, de går rundt. Jeg skal også sige, Kane spiller heller ikke godt for England pt. Men det gør han jo så normalt. Og midtbanen lever lidt deres eget liv forvirret rundt, og så er der forsvaret. Ja. Det hænger ikke sammen. Det gør det overhovedet ikke. Og nu er de rykket ned i Nations League, gruppe lag B, hvilket er totalt pinligt. Ja. Hvilket vil gøre de dårligere seeding til EM, ikke? Alt det har jeg ikke styr på. Nå, okay. Jamen, det var det, jeg fik at vide, der var fordelen ved Danmark enten nummer 2. Det var, at vi var første seeding til den næste EM-kvalifikation. Jamen, okay. Så ville det give mening, at England så måske var et niveau dårligere seedet. Ja. Hvilket er sygt at tænke på, når de har sådan trup. Ja, EM-finalister. Men altså, England er altid sådan lotto, når det kommer til lodtrækning alligevel. Så de får sikkert, de får værtsnationen.
der kommer til at være seedet etter. Ja, ja. Alligevel, så det er jo lige meget for dem. Hvor er det egentlig EM i 24? Og det er to lande. Er det ikke Spanien og Portugal? Jo, sådan er det. Er det det? Ja. Det kan passe. Okay. Det er sikkert. Og så er det vel Mexico og USA i 26. Ja, 26. Den skal vi til. Ja. Okay. Åbenbart. Og er der allerede trukket 28? Nej, men jeg tror faktisk, det er 30. På VM, hvad føler jeg? Uden at være sikker. Var det Tokyo? Okay. Nej, det kan også være, at jeg bare har hørt rygter. Det ved jeg ikke. Ingen idea. Nå, vi bliver da forholdsvis enige. Det synes jeg ikke, yes. Så hvad er vores fondtrive? Jeg kan jo godt gå med på Saka. Det er sådan, men jeg synes bare ikke, han har fortjent det. Sådan. Nej, det er bare fordi, de ikke har en anden højre vinkel lige nu. Men jeg er faktisk lidt tvivl om sådan Sterling eller Foden, så tager man så bare Sterling? Jeg har 100% Sterling. Okay. Det er simpelthen bare fordi, igen, hvis vi snakker om det her med Sterling, altid performer på det engelske landshold. Ja, det er rigtig sjovt. Men den er tættere for mig, end den er for dig. Fordi jeg synes ikke, Sterling spiller ikke altid godt, men han laver bare de der mål. Ja, ja. Hvor Foden mere med, især når Madison ikke spiller, føler at man mangler en type, der kan kreere noget. Ja. I stedet for bare blot at score mål. Ja, ja, selvfølgelig. Altså Foden er også mit second choice, ja. Men jeg synes bare, det er klart Sterling, der burde starte. Blev du så ikke enige om alle undtagen midtercenterbanken, hvor du tog Ben White i stedet for Stones? Jeg kan sagtens sige John Stones. Det er ikke noget problem. Så er du enige, at England skal stille op med Pickford på mål. Ja. Reece James højre wingback. Ja. Kyle Walker højre centerback. Ja. Centerback John Stones. Venstre centerback Tomori. Ja. Venstre wingback ja. Chilwell. Ja. To centermids af Bellingham. Og Declan Rice. Yeah. Yeah. Og frontrøven af Harry Kane. Men hvor er du henne her? Hvad? Med fingeren. Hvor vil du gerne hen? Jeg vil ud på venstre, eller højre. Hvad? Venstre? En af kanterne først. Det er din venstre. Okay. Sterling, og så har vi Saka, og så har vi Harry Kane, the captain of this team. Yeah. No cap. Men reelt set, så burde den der til 4-3. Men den hele anden side sagde. It is what it is. Og så starte med Dewsbury Hall. The legend. Han glemmer det. Sorry. Så ja, Southgate, bare giv os jobbet. Skål os op. Du er klar det alligevel. Præcis. Okay, lad os sige, England når til hvad? Lad os sige, de røvede i kvartfinalen. Tror jeg, han bliver fyret? Ja, det skal han. Og det er ikke på det grundlag, at det er måske en skuffelse, de ryger der, kommer man på, hvem de ryger til. Det er bare fordi, så tror jeg, at de kommer til at spille så dårligt fodbold. Det er jeg 100% sikker på. Ja. De kommer til at spille så dårligt, at de er tvunget til det. Nærmest lige meget, selv hvis de ryger i semi. Jeg tror faktisk også, at det eneste, der kan gøre, at Southgate ikke ryger, det er, hvis de ryger i finalen. Som minimum. Ja. Yeah. Jeg tror også, det er sådan på et eller andet tidspunkt, hvor man siger, lidt ligesom vi var med Okahara, eller måske, vi fik jo egentlig okay resultater. 27 kampe ubesejret. Præcis. Men det var måske på tide at prøve noget nyt. Mm. Og det er det for England, men hvad fanden skulle være den nye engelske træner? Det kunne ikke være en englænder nødvendigvis. Nej, men det holder de jo så 100% til, Sean Dice. Jeg vil ikke sige, de har haft en svensk, og det gik ikke så godt. Sean Dice. Mm. Ja. Det kunne være sjovt. Han kunne faktisk virkelig være content. Jeg gad godt se det. Den oplagte mange... Mark Goldridge? Maybe. Why not? Altså, jeg synes, vores bud... Why not? Mr. DT, han er ikke i fængsel længere. Så de kunne lige Let's høre go. Ham. Let's go. Er han faktisk kommet ud? Siden han sidder og liker ting på Twitter, skulle man tro det. Det kan være, han opfører sig godt, så får du som regel et par måneder. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid han skulle være inde. Det ved jeg godt nok heller ikke. Jeg har heller ingen idé.